Det ser også meget sjovt ud. Jimmy.
Vandrer rundt i sin ungdom og laver ballader, kysser piger og får hår i røven. Det hele vokser på en. Man knalder rundt og får punkser i hele fjeset. Så er der jo Gud i det høje. Og min fars vedkommende her, Gud, hedder Gud Elvis, the king of rock and roll. Den eneste rigtige rock på et verden endnu har kendt. Men det er sådan, det er lidt hårdt at være knægt i Dublin, når man vågner søndag morgen og ens far hopper rundt og synger Wise Man Say, når man har kraftige smerter i det øverste del af lemmet. Så foretrækker man den Gud, jeg kender hende fra skolen af, og frelser. Fader vor, du som er i himlen. Hvad fanden skulle jeg komme herfra? Du skal være vores manager! Mig? Hvorfor mig? Du hører en stræk, der er for Asien, for noget blødt lort. Det er et stort spil, og derovre er noget blødt lort. En bryllupkoncert for pengene, ikke andet? Ja. Hvad hedder det så? Så, dø den! Den lider nu, verden. Filmer du? Ja. Kunne gøre du ej. Kunne gøre det så. Hvorfor lyser den der så? Okay, så spørg mig om noget. Noget? Ja, det, jamen, det synes jeg også. Det er meget dejligt en gang imellem.
Så hvad ellers? Ja. Okay, ja. Ja, men sådan har jeg også en gang, men så bare... Ja. Yeah. No. Det er sjovt. Wasn't me. shit. Det er jeg ked af. Det er i orden. Tak. Hvad laver I? Hvad vi laver? Ja. Vi skal til at smide alle de grene deroppe. Ej, Diana. Hvad laver du? Kom ind og se, hvad det er, vi laver. Ulvændes lige af skoene. Ja. Yes. Er det spændende? Ja. Ja. Signe, for helvede. Nå, hvad spiller du? Jeg spiller hippie. Fedt, mand. Ikke en skid. Så ring min telefon. Så ring min telefon. Okay. Og så en anden arm, og så ser vi, jeg kan imens, så. Hallo? Og så slip. Slip med begge arme. Så kan jeg også uden arme. Den er rigtig fin. Okay. Det lyder godt. Hej Jule. Hej Jakob. Hvad laver I? I laver sæbe. Laver I sæbe? Ja. Den skal være en skorpion i. Okay. Det er dejligt. Hvad vil du lave, Jakob? Jeg er jo vel også sammen med Jule. Jamen jeg var bare på den her sæbe. Det ser godt ud. Hvad laver du? Det gør du aldrig. Hej Mugge, hvad laver du? Hvad er du ved at lave, Mugge? Jeg vil lave sådan noget små kulisser. Hvad siger du? Jeg skal lave en krydderret til små kulisser. Okay. Hvad er du ved at lave? En julegave. Okay. Hvad står der på det der smukke papir der? Sådan noget. Okay. Hey Valle, hvad er du ved at lave? Okay, Volvo. Hvad står der? Volvo? Ja. Okay. Det er altså lidt, det gør nok kort ud, det der. Ja, det kan jeg godt se. Du laver jo ikke så meget, så det må ikke være så hårdt, det der.
Nå, kan I have en pind? Hvad? Kan I skulle lige have en pind? Det får han lige her. Kan I vente nu? Han begynder at gå lidt herhen. Åh. Morgen, Maria! Skøn, Maria! Ryk, Maria! Jeg kommer ikke ind i hende. Okay, okay. Maria! Det er det, vi laver nu! Mega nedtur! Åh, fej styrt. Åh, syg. Ja. Okay, det er fedeste tur. Det er et sko. Idioter, mand. Åh, Peder, det er sjovt at kigge på. Hvad så? Jamen, fucking det der snowboard ned i røren, vel? Hold da, jeg bliver optaget.
Godt, Allan. Okay. Eller gå ud, når som helst. Kom nu bare. René, fyr den af. Den går ud, når som helst. Det er en parodi, og det er kun for sjov. Måske ikke tage os alvorligt. Det er en parodi på hjernen. Hej. Hvad så? Drenge, hvordan går det? Nå, har jeg ude at stå på ski? Ja, personligt synes jeg jo ikke, at... hvad fanden er det her? Personligt synes jeg ikke, at slalomski er lige så sjovt som langrendsski. Fordi, at jeg kan ikke finde ud af det, fordi jeg er sådan lidt dum. Okay, det var hvad Jan havde at sige. Det var dårligt. Næste parodi på Pia. Du mangler en plet der! Pia, jeg gider ikke gøre rent, væk! Jeg kan kraftkæmpe ikke tage pis på mig! Nu går du rent! Godt! Okay, jeg kommer tilbage om 5 minutter og ser, om du har gjort det. Pia, hvorfor ryger du altid indenfor? Hvad lærer jeg lov til, dog? Hvis jeg ryger bio, må jeg så ikke også ryge indenfor? Nej! Hvad lærer? Jeg må ret! Det er en parodi på OK. Ja, jeg synes, når... Mads! På Grønland er øl, der er vigtige der ting! På Grønland, der vil det betrækkes som sælskins mor! På Grønland, der er der bakker, det siger jeg dig! På Grønland, der tog jeg den lige med plov og det hele! Mads, en ting mere! Du kører ikke plov! Du står nede foran mit hus klokken 5, nej! Klokken 5 er ikke godt! Klokken 4! Og du rydder det her lort op! Det er den gang, jeg har fandt dig! Jeg gider godt, det er mig, at jeg har fandt dig med ham! Jeg tager den ud af lort! Det er en parodi på Morten. Hej, jeg hedder Morten. Jeg spiller på Konings første hånd. Og jeg har kæreste på. Det er bare lige for Sten. Sten! Må jeg godt låne dig nitroglycerin? Jamen nej, jeg tror du det er en god idé, Kevin McCullough? Jeg vil tro, at jeg spørger dig, måske! Jamen nej, jeg ved det ikke! Hold din kæft, det er jo rigtig med Sten! Det tolererer jeg altså ikke! Jeg kan heller ikke... Jytte! Og kom igen! Jørgen og Henny. Tilbage i 60'erne. Amerikanerne ude i Vietnam. Fuck noget lort. Please, mand, det smager jern. Det er en parodi på Jytte, der dyrker aerobik. Kom nu, drenge. Nej, vi gider ikke. Nå, pas, så gør det bare selv. Så skal det gøre rent bagefter. Nej, vi gider ikke. Ja, kom jo. Få et stykke slik. Nej, jeg gider ikke. Aske, Signe, skynd jer. Nej, vi gider ikke. Du lader dig ikke for meget, hva'? Nej, vi gider ikke. Pardi på kind. Og Gitte. Ikke lige nu, Gitte. Jeg spiller computer. Jo, Ken. Sengen er klar. Jeg er båden nu. Jamen, det går nok 2 timer eller sådan noget. Jeg skal lige gennemføre Red Learn. Ken, altså jeg er båden, ikke også? Jeg kan komme i seng. Jamen, det gider jeg ikke. Det er kun et dumt computerspil. Og? Jamen, jeg går i seng nu. Nå. En parodi på alle lærerne i lærerværelset. Det er fredag aften, efter alle eleverne er taget hjem. Amerikanerne ud af Afghanistan! Ken, hvad laver du?
Ole Christian, hvor er dine briller egentlig? Shit! Nej! Ikke på Grønland igen! Nej, for... Ja, jeg er det på Grønland! For helvede! De skal ikke leve op! Og nu kan jeg lige bare tænke dig godt! Hvor er min slædehul henne? Per! Ikke på Grønland! Nu når kommer de skibbejer. Og de kommer sgu ikke, for jeg er på Grønland. Jeg tror, jeg er nede og hente dem. Godt nok, for kan jeg altså fandme ikke pisse for meget. Ja. Er det godt, floor.
Din lort, mand! Så du lige, hvordan jeg tæskede her? Skal vi så på Måneskens tur? Skal vi det? Ja. Jeg har mange penge, nemlig. Må jeg kysse dig også, så? Hvordan gør man? Nej, må jeg ikke kysse dig? Ha ha ha!
fyren af! Når der kommer en bil, ikke? Ja. Det er i orden, okay? Okay, vi venter på en bil. Peter, vi tager holde en anden i hånden, mens vi pisser, mens jeg pisser. Er det godt, Lars? Åh, oh, det er fanden galt med 12. Bil på vej. Ja, det er mig, der står det. Ja, gør du. Gør det, drej. Okay, jeg smutter, altså. Temmelig hurtigt. Ja, jeg filmer, den er bare ikke tæt på endnu. Thank you.
sket, Tove? Jeg er faldet, og så har jeg slået en tand ud. Åh nej, hvor synd. Hvad vil du gøre ved det? Jeg vil ikke gøre så meget, det må tandlæren. Okay, det er nok meget fornuftigt. Hej Helene. Hej. Hvad lavede du i uge 49? Sidste uge.
Jeg var syg om torsdagen, da jeg tog hjem. Hvorfor tog du hjem? Fordi jeg ikke havde det godt. Hvad fejlede du? Jeg var svimmel og alt muligt. Og det var ikke sjovt. Nej. Så er det teater. Ja. Okay, var det godt? Det var lidt kedeligt. Hvis du skulle give din karakter, ville du så give dig? Det ved jeg ikke. Fra 1 til hvad? Altså, ligesom skolen. Nå, 6. Nå, det var ikke så god karakter. Var du glad for at komme hjem på ferie? Ja. Var du glad for, at Pernille kom hjem på ferie? Ja. Okay, tak. Hvad er det der? Christine. Hej! Hej! Er I friske? Ja. Ja. Og det er godt. Vi er helt vildt friske. Det er ikke med at se på min næste. Det gør ikke. Ej, han gider sgu da ikke. Prøv at se, så kan man ikke sove. Jamen, så må du blive lækket i sengen, så skal du sove. Ej! Vær med det! Kom væk med det, kan du? Der ser vi, hvordan det skal gå. Hvem tager med til det? Far, styrer, fire barn! Stop det pisse, Vilmen! Det er god, det er skid! Aha, Kevin! Jan, vi overvejede faktisk at gå over til dig. Vil du mig? Okay! Thank you.
Nej, du kan ikke filme, Sten. At se et eller andet, Palle. Er du dygtig til at styre? Nej, du holder du lige. Jeg skal lige have skipper der. Kan du vinke, skipper? Vink, skipper! Det var det ikke. Det var det da ikke. Prøv at se, Sten. Jeg kom til at skyde min buks ned i vandet. Er det ikke flot? Det var dumt. Ja. Bøv. Hiphopper Aya og punker Annemette var ude at gå en tur. De faldt i snak og satte sig op på rampen. Nå. Jamen, hvad det hedder, så da I kom i mål, fik I der noget? Ja, så vi fik en medalje, sådan lidt rundt om halsen, og så fik dem, okay. Så kom ind. Der fik vi så også noget plastik ned for at kunne holde varmen, og kunne fryse helt vildt, når den først kom ind. Ja, det synes jeg. Det gør man ikke, for man har brugt alt sin energi og alt sveden, altså alt næsten i kroppen jo. Man har svedt meget igennem løbet, men det først kom søndag på en efterskole, hvor der også Ja, det var jo meget drabligt. Hvad var det lige, der skete? Jamen, der kom sådan en arm med masser af hår og rigtig lange negle. Det var det eneste, jeg så, og tog rundt om hende, og så væltede hun. Jamen, hvad er der sket med hende nu? Ja, det ved jeg ikke. Skal vi gå om og kigge? Kom. Her ligger hun. Jeg tjekker lige, om hun er død.
Okay, hvad var det lige, der skete her? Ja, jeg ved det ikke rigtigt. Lige nu prøver jeg på at trøste Aya. Hendes historie indtil videre var, at Annemette og Cindy åbenbart er blevet til zombier. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan det er sket, men der er Annemette i hvert fald! Velkommen til Krokodillejægeren! Og det vi ser her, det er et enestående eksemplar af arten Zombinus dominatus. Ja, og arten prøver åbenbart på at finde mad hen i hækken. Men som vi alle ved, så spiser zombier ikke blade, de spiser mennesker ligesom mig. Hallo her zombie, du spiser mig. Jeg kan se, hvor snart min zombie er. Ja, du er Cindy og Annemette, og Sara var blevet til sådan nogle zombier. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg bliver nødt til at flytte land, for ellers så kommer de bare. Du spiser bare. Ja, så står vi så oppe i bjerg, og vi har fundet Michael, han lige bad med dem. Hey Michael, må vi ikke lige interviewe dig? Jo. Okay. Hej. Dag. Du var med til maraton. Ja. Var det hårdt? Nej. Jo. Hvad? Hej. Hvad fanden? Jeg tænkte på, du var med til maraton. Ja, det var jeg. Ja. Var det sjovt? Ja. Var det... Og det er så slutningen på det hele. Zombiernes dag. Arden. Dogimus sanahus. Den er meget aggressiv. Han skal huske på at komme for tæt på. Hvad laver den? Stimulus extremis. Det er meget skidt for filmen, så derfor vil jeg snakke meget lavt. Gem mig bag et træ. Til maratonløbet. Jeg er stolt af dig, Dunne. Virkelig stolt. Det er gruppe 5, der laver. Og i forhold til maden, så vil vi ikke have en rejse om at sige noget. Der er pølser, koteletter og så en salat. Og så er der en lille børnepakke. Og så... Når I er færdige med at spise, så bliver det ringet, og så skal bordformanden tage tingene helt med i køkkenet. Ah, ja! Yeah. Der er jo det er spændende med at gøre det, har jeg ikke vide. Hej Allan. Hej. Thank you.
så skal jeg lige sige, at vi kan få noget at spise inden. Dejlige chips og alt sådan noget og pizza. Hej, Sten! De er gode, der er de. Lenn, han har jo kun taget klar med det. Her er prænen. Tillykke, Lenn. Det har fortjent. Hvor er de andre henne? Så den her nominering, det er en, der mange har sagt, at den skulle vi have, fordi den havde vi ikke med fra starten. Så tak, Diana. Og der har vi de nominerede, der er det Brian. Hvilken overraskelse. Så skal du rejse op. Har du en takketale klar? Kom med dig. Har du også en takketale klar? Okay, kom. Så har vi, ja, vi kan have stille op, så har vi Glenn igen. Og så har vi Tyksen. Har vi alle sammen tak, tag klar? Tyksen, har du også det? Og vinderen er... Tyksen! Ja, han er jo tosset. Det er godt det. Tillykke, Tyksen. En tosset, der har løbet maraton. Det har jeg aldrig set før. Jeg skal lige forstå. Ja, hvis du ikke lige havde forklaret det før, nu har du ødelagt min takketale. Vidste du godt det? Næh? Næh, det er mig, der holder takketale, ikke dig. Så jeg har faktisk tænkt på, hvad forstå, men nu har du lige forklaret det. Det er helt i orden. Længe leve humør. Års scorekaj. Ja, skorstræk tøs. Og de nominerede er... Mads! Så har vi Marie. Så har vi Bones. Jo, jeg vil bare sige mange tak, og tak for hjælpen, piger. Altså, men sådan er det, når man er hiphop og medlem af Saxo, så scorer man bare. Og det har aldrig gået uden støtten fra Peter og Kevin. Den vil jeg gerne give en hånd til Peter og Kevin. Vi er videre med årets stræber. Det første nomineret er... Dille! Det er jo en sjov kamp, hvem de der hatte. Og det er
kan blive Ditte! Giv en stor hånd. Klap! Jeg vil skrive, at jeg laver min lektion. Tak for det. Jeg vil ikke være sådan. Tak. Kevin og Peter. Hey, det er bare tak. Så kan I så kan I vise. Er du ikke? Er de lige sindssyge, så er de dumme. Så her. Ja, vi har smadret meget på skolen og gjort meget umage med, hvordan der er brugalt, mand. Jeg ved ikke, om jeg er noget på.
Hej. Hej, hej. Tilspørger jeg dig, Anne-Mette Jensen, vil du have en mere telemand, som husker står til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og i modgang? Vær lykke Gud, den er mægtige tilspørger, så kan ægte hønstå at leve med sin ægte mand, indtil døden skal være. Ja. Så giv den anden hånd derfor. Og Peter, han havde en
Hvorfor er de så stille, mor? Men jeg vil sige til dig, Peter, det er et stort skridt, du har taget i dag. Frem mod en lykke. Hvad er det, jeg skal sige? Ja. Det er en stor dag, Peter. Og sådan set, så er jeg glad for, at du har prøvet så mange piger, fordi så ved du jo, at Linda, hun er den... Anne-Mette! Alle sammen skulle i svømmehallen. Kan du huske det? Hvor du bliver blevet taget badebukserne på, og du så kom ud helt nøgen. Det var sider. Ja. Og så var der også den første gang, hvor Anne-Mette var med igennem. Og jeg kunne bare se, det var lykken. Det var bare lige hende. Godt nok, når I var inde på værelset, kom der nogle mærkelige lyde derindefra. Men det skal også til en gang imellem. Så nu vil jeg gerne have, at I stiller jer op på stolen og kysser hinanden, og vi andre håber hurra for jer. Ja. Jeg løber videre med ham nu.
kæft, hvor er du grim. Smil til. Helt vildt på gruppe 1. Det er jo snydet, du skal op rundt om, så afleverer den. Trist. Åh, hun snyder. Tjen. Rundt om støtten med stafet. Godt, kom så, gruppe 1. Nu er der mødt Cindy, hun skal kravle til. Løb, Bo. Godt, Bo, det er flot. Godt, Maria. Kan du huske, at vi var i år?
Got it.
til at rykke snuden hjem af. Jeg er lige så klar med 1.6. Du må hilse i mange gange. Kommer du til 75 års jubilæum? Ja, skal vi ikke sætte på det? Sejre drenge. Ja. Jeg kan ikke se dem! Ej, for nu!
Nej. Og var det måske dig, der havde skrevet for den sidste uge? Ja, ja. Og jeg giver med. Det er
den der er Audi. Den der Audi? Ja. Okay, så gør man simpelthen. Er nogen af jer, der har set min mobiltelefon? Nej, glem. Der, tak. Ja. Peter, ikke når. Har du set min søster? Nej, jeg har set min søster. Er der nogen af jer, der har set mine briller? Har du set min søster? Det er helt i hus, så
Jeg skal bare spise sjovt. Om aftenen. Om natten. Og så vil jeg gerne sige tak til OK for alle de gange, jeg skulle samle skodder. Og så vil jeg gerne have, at I giver en hånd til alle lærerne, fordi de har været så gode og rare mod os og ikke slået os ret meget. Det er svært for jer, fordi I har skulle sige farvel til jeres værelse. Og I har skulle sige farvel til jeres hus. Og snart er det slut, I skal til at sige farvel til jeres kammerater. Hvis nu I tænker på i begyndelsen af skoleåret, da I kom, så havde I jo store forventninger til den her juleaften. I havde jo hørt så meget om, hvordan det var med juleaften. Det kan være nogle af jeres store søskende, der var på efterskole, og de var kommet hjem og havde fortalt om, hvor fantastisk det var at lege i juleaften. Man får jo slet nogle gaver, som nogle af jer tog hjem på, at man skulle lave nogle gaver og få nogle andre. Og så kunne man jo tænke på jer, når man nu havde gjort noget for en anden, og så fik noget igen som tak. Når I gik hen og snakkede med en, som er svært at være sammen med jer, tænker på, hvad man kan give, så kommer tingene bare vælte sig fra en anden. Lad I måtte mærke til de gaver, og snart vil det skønne juletid komme, hvor vi kan begynde at åbne pakkerne og se, hvad vi har fået af hinanden i det her år, der er gået. Fik du nogle gode venner, kom helt tæt på en mand, og lærerne skældt ud, eller ja, der kan være så mange omkostninger, det er smukt udenom. Dejlige gaver ud i løbet af jeres liv. Lever. 10 måneder på Skammelsvar Ungdomsskole er ved at være slut. Thank you.